et år siden stillede Socialdemokraterne her i Høje-Taastrup Kommune et forslag om, at vi skal gøre brug af arbejdsklausuler. Fordi vi synes, det kun er fornuftigt, at de firmaer, som udfører arbejde for Høje-Taastrup Kommune, de også overholder de regler, der gælder, og vi ikke ser underbetalt for eksempel østeuropæisk arbejdskraft på bekostning af danske arbejdspladser. Vi ser også meget gerne, at kommunen indfører kædeansvar, så en hovedleverandør har et ansvar for, at en underleverandør også overholder gældende regler. Og endelig mener Socialdemokraterne, at vi også skal kontrollere de firmaer, så vi sikrer, at de ikke snyder. Desværre ser det ikke ud til, at hverken Venstre, Konservative eller Dansk Folkeparti har særligt travlt. Det kan virke, som om vi trækker sagen i langdrag med håb om, at vi så glemmer sagen. Det vil selvfølgelig aldrig ske. Vi vil følge den sag til dørs. Vi vil sikre, at de firmaer, der udfører arbejde for Høje-Taastrup Kommune, ikke bruger underbetalt arbejdskraft. Vi har alle sammen et ansvar for, at så mange som muligt kommer ud i beskæftigelsen. Derfor ser vi også meget gerne, at Høje-Taastrup Kommune indfører sociale klausuler, så vi kan hjælpe vores unge til at få sig en praktikplads. Desværre synes Dansk Folkeparti, Venstre og Konservative heller ikke, at det er en god idé. Tværtimod, så mener de, at vi skal til at bruge tid på at finde ud af, hvilke områder vi skal privatisere. For kommunens medarbejdere er åbenbart ikke dygtige nok til at udføre deres arbejde. Og det er jo lige det handler om. Med alle de besparelser, der har været i Høje-Taastrup Kommune de sidste par år, så det eneste sted, et privat firma kan lave et overskud, det er jo at få at skære medarbejderne væk. Det mener vi ikke, at hverken vores borgere eller vores personale er tjent med, og det vil vi selvfølgelig Socialdemokraterne ikke være med til. Indtil videre er det lykkedes os at stoppe privatisering af vores plejecentre. Vi har stoppet privatisering af driftsbygningen, men med den byrådsbeslutning, det flertalsbeslutning, der er blevet lavet op, at vi skal til at undersøge hele området generelt, så frygter jeg, at det kommer at spille igen. Derfor gælder det om at være klar. Det gælder om at sige klart nej til privatisering af vores borgernære område og give vores medarbejdere fred og ro til at passe deres arbejde, uden de behøver at bekymre sig om, de er købt eller de er solgt. Det var så nu. Netop det at få så mange eller fastholde vores borgere i beskæftigelse, ligger regeringens udspil til beskæftigelsesindsatsen også op til. Langt de fleste arbejdsløse ønsker sig et arbejde. For det at have et arbejde handler ikke kun om at have et forsørgelsesgrundlag. Det handler også om at have muligheden for at være en del af arbejdsfællesskabet, der er så afgørende for os mennesker. Og ved at satse på uddannelse og opkvalificering i stedet for meningsløs aktivering, ved at satse på, at vores medarbejders ressourcer bruges på vores borgere og ikke på unødvendig bureaukrati og kontrol, ved at give den enkelte større medindflydelse og ansvar for indsatsen, ved at uddanne og kompetenceudvikle vores jobkonsulenter og derved øge jobkonsulenternes kendskab til arbejdsmarkedet, ved at satse på et godt samspil med virksomhederne, der understøtter virksomhedernes rekrutteringsbehov, ved at virksomheder tilbydes hjælp til at fastholde sygemeldte medarbejdere eller medarbejdere, der er kommet til skade, så mener jeg, at vi er godt på vej til at få et meningsfyldt beskæftigelsesindsats, der tager udgangspunkt i den enkeltes forudsætninger og arbejdsmarkedets behov. Og jeg går til kort, så jeg ved, at der er et andet sted, der venter, så kan jeg fortsat gå 1. maj.